Hej, det er Alfred Kokoen. Det 4. afsnit af Alfred Kokoen. Og dagens gæst er Gamle Ole. Jeg håber, I får et godt afsnit. Så blev det tid til 4. afsnit af Alfred Kokoen. Og nu kan jeg lade gæsten ind. For helvede, det her. Hej, mit navn er simpelthen Gamle Ole. I dag skal vi lave pasta. Nå ja, hvis I ikke lige har hørt det, skal jeg forskellige pasta. 3, 2, 1, go! Og så skal vi åbne den her forskellige pasta. Forskellige pasta. Øj, Skyld mig. hvad skal du huske? Jeg er ikke helt sikker på, at du kan finde ud af, hvordan du gør det der. Øj, jeg skal lige forklare, det er noget meget vigtigt. Vold er altid løsningen. Aldrig lyt til en lærer. Vold er altid løsningen. Det er fandme sandt. Ordentligt. Og vi skal lige se, om vi gør det. Nu har givet en godt fokus. Så. Øj, det har jeg fundet af. Det virker ikke en skid, men alligevel, vold er altid løsningen. Se der, der kom en lille hul af det. Alfred, det er ikke som en stikker. Ja, okay, nej, nu har vi gjort det. nu har vi gjort det. Så, nu skal vi til at finde panden frem. Og så finder vi en gryde frem. Nej, for helvede, Ole. Gå dog væk. Så kan man lige gøre sådan her. Jeg fik bare lige humøret. Au. Au for helvede. Au for helvede, Ole. Det gjorde au for. Hallo, det er Phil Bidæk. Nej, hallo. Gå væk, Ole. Jeg siger det til et boks. Gå væk, men Ole. Så skal vi se. Ej, jeg gider godt gå væk, Ole. Men hallo, du inviterede mig. Du må ikke gå med. Og så sætter vi den der. Ja. Det var det, vi skal gøre. Og så skal jeg bare lige hælde de her pasta i. Ja, jeg ved der. Ja. Og så skal vi lige hælde noget vand ned i den her gryde. Så må vi bare vente. Så skal du filme min nummerstikker. Det. Kom for satan. Jeg ved sgu ikke lige, om der kommer meget ind i der. Men så må jeg bare sige, om det er godt nok. Ja. Så tænder vi lige Ja. for lortet her. Ja, Og det frem. Så på power. Power. Ligesom min Du rap. skal passe dig lige nu. Du går stærkt. Du går løs for sig. Nej. Der skal mange pasta. Vold er altid løsninger. Vold er løsninger. Undskyld mig. Hvad laver du lige her, ven? Den skal jeg i. Så den tror jeg, hvis vi vil have nok i. Og så tager vi lige. Jeg får lagt krigskrem for et skål. Ja. Ja, kommer. Ja. Det smagte godt nok godt. Og så skal jeg have sådan en lille fætter her. Nej, nu skal du ikke banke mig med det. Ligesom du gjorde med ham der Emilio. Det snakker vi ikke om. Undskyld. Så ses vi lige bare, når der sker noget spændende i mit liv. Der er lige emergency på sæt her. Vi glemte simpelthen på salt i. Så... Nej, han gjorde. Han glemte det. Nej, jeg gjorde ej. Du gjorde fandme noget. Så putter vi lidt salt i. Og de kan godt trænge lidt mere. Oh shit! Ej, nu skal du ikke spille ud over det hele. For helvede. Ej, det skulle også klart. Ja, det skal bare salt. Se lige hvor meget. Altså. Jeg kommer til at spille lidt. Det var ikke så godt. Ej, jeg tror, jeg kommer til at putte for meget salt i. Men for helvede. Man kan jo bare se, der er salt i. Nej, hallo. Det kan godt være, I så det så godt. Eller, det ved jeg faktisk ikke, om jeg gjorde. Men så tror jeg lige frem til igen, at der sker noget spændende i mit liv. Yep. Så tager vi bare lige noget af det her salt. Lille dreng. Au, for helvede. Du skal ikke spise salt på brød, for helvede. Okay? Så stopper du. Ja. Og det lover du. Altså, saltet skal jo ikke gå til spilde. Og det lover du. Jeg kommer fra bloggen, mand. Du kan andet. Hold din kæft. Hold selv kæft. Au. Nej, for helvede. Det kommer. Nej. Og nu er den. Der var lige helt okay på den. Holy shit, mand. Kæft, det gik jo helt væk fra sig. Nej, hallo, prøv lige at se her.
Det kogte simpelthen over. Det var sgu ikke så godt. Det skal den ikke. Det skal den ikke. Og to på blokken. Vi... Ja, for satan. Det gik sgu lidt lort, det der. Ja. Nu, men altså, det føles lidt mere som om pasten sådan er mere blød nu. Så skal vi lige spise det, men den er lidt varm, så Ja. vi venter lige. Nu er min klar. For satan. Det er så varmt som min rap-sang. Hold da helt kæft. Den er alt for hård. Ja, det var sandt. Det var sandt. Den skal, og oprunden er hård, det ser hun også i går. Men de skal i hvert fald have meget mere. Så vi ses, når den er færdig. Så tester vi lige igen, om den er blød nok. Vi slukker lige for komfuret. Du skal lige tage en, ikke? Altså, brug lige den hjerne, du ikke har. Okay, det er nok til vilde rap-sange. Nej, men det har du ikke. Så puster vi. Er den varm? Den er perfekt. Nu tænker jeg faktisk, at vi er færdige med pastaerne. Lidt hård, men... Så, ja, men den ser også lidt al dente, som de kokke siger, der er derude. Men de synes ikke bedre, de kokke derude er ikke bedre end os. Men lad os få den serveret på tallerkenen. Så er det serveret, vi skal lige have gaffel. Vi behøver ikke kniv. Nej, det gør vi ikke. Vi er ikke sådan fancy. Så dypper vi lige ned i ketchup. Altså, det ser sgu godt ud. 3, 2, 1, go! Den er god. Ja, det smager godt. Jeg kan ikke rigtig smage salten. Det er heller ikke. Jeg kan ikke lide den ketchup, vi har lige nu. Så jeg er lidt sur. I forhold til det ketchup. Der var, synes jeg da bare. Det her. Ja, det smager godt. Ja. Det er så godt som min sange. Jeg vil sige, det er det andet piste, jeg har lavet her i serien. Ja, altså æbleskiver, det smager bare for godt. Jo. Ja. Nå. Hej. Så ikke andet at sige tak, fordi I så med på den her video. Husk at like og subscribe, fordi jeg føler, hvis vi står lidt stille på 15 subscribers, bare sådan 1 eller 2 subscribers mere, det bliver rigtig fedt. Ja, det vil også være meget fedt, hvis I lige tog et kig over på min kanal, Gamle Ole, og lige gav en lille hurtig subscribe, ikke? Det var meget fedt. Men så har vi ikke andet at sige hej.